Halløj og velkommen til Vindenergi med Kezia, Johanne, Emma og Christian. Mennesket har med tiden indset, at fossile brændstoffer ikke er tilstrækkelige, når man ser på, hvor stor en mængde der anvendes, taget betragtning af, hvor mange mennesker der skal bruge af disse brændstoffer, og hvor hurtigt de derved vil blive opbrugt. Altså kan den naturlige produktion af de fossile brændstoffer ikke følge med det hastige forbrug af dem. Desuden så er det også et problem, hvordan afbrændingen ved disse fossile brændstoffer resulterer i CO2, som er drivhusgas, og denne mængde kuldioxid vil herved øges i atmosfæren, hvorefter temperaturen på jorden vil stige, blandt andet på grund af det her. Derfor er det smart at bruge vedvarende energikilder. Og en vedvarende energikilde er en energikilde, som konstant fornyer sig selv i brug, for eksempel ved solens strålingsenergi, ved vandenergi eller ved vindenergi. Energien er altså vedvarende, fordi det ikke er en ressource, som vi kan opbruge. Vindmøller kan omdanne en procentdel af vindens kinetiske energi til elektrisk energi. Der omdannes kinetisk energi fra vind til elektrisk energi i vindmøllens generator. Der vil dog ske et varmetab under processen. Møllernes rotor omdanner vindenergien til energi, der efterfølgende omsættes til el via generatoren. Grundet vingernes udformning er det muligt for vingen at dreje rundt, når der kommer større vindhastighed på oversiden, og der derved bliver skabt et undertryk. Den elektriske energi, der nu er blevet skabt, bliver ført ud til forbrugerne via elnet. Energiproduktionen vokser med vindmøllens højde og rotors diameter. Vind produceres i atmosfæren, hvorved vindmøllen gør brug af denne. Det er energistrømmen fra solen, som driver atmosfærens vindsystemer. Luften påbegyndes i et højtryk og søger selv mod lavtryk. I forhold til, hvad vindenergiens effekt afhænger af, kan man sige, at vindenergiens energiindhold vokser med vindhastigheden, som igen vokser med højden over jordoverfladen. Men i højder under 100 meter reduceres vindenergiens styrke markant, i det terrænet kan være ujævnt. Funktionen af en vindmølle er, at den omdanner kinetisk energi til el, som kan overføres til forbrugeren gennem et elnet. Vindenergien omdannes til energi af møllernes rotor, som via generatoren omsættes til el. Vingeprofilen er udformet således, at der som følge af større vindhastighed på oversiden skabes et undertryk, som herved drejer vingen rundt. Altså vokser energiproduktionen i takt med en større diameter i rotoren samt møllens højde. Dertil vokser mængden af kræfter, som påvirker møllen. Altså er der større krav til møllens styrke, stabilitet og driftssikkerhed. Vindmøller vil oftest igangsætte, når det blæser 4 meter i sekundet, mens de ved en vindstyrke på 12 meter i sekundet vil producere maksimal effekten. Dog stopper en mølle, når vinden når stormstyrken, som er 25 meter i sekundet af sikkerhedsmæssige årsager. Formålet for forsøget det var, at vi skulle finde sammenhæng mellem vindhastighed og møllens energiproduktion. For at finde den her sammenhæng, så må vi kende vindhastigheden. Den måler vi med en vindmåler ved forskellige afstande og blæsehastigheder. Vi valgte 3 volt, 4 volt og 5 volt som spændingen på strømforsyningen. Afstanden varieres herved også ved de forskellige blæsehastigheder og var hos os 30, 20 og 10 cm. I første del af forsøget finder vi vindhastigheden ved forskellige afstande og blæsestyrker. Vi fjerner vindmøllen, så kun blæseren er fastgjort og placerer herefter en håndholdt vindmåler i de forskellige afstande. Herefter aflæser vi vindhastigheden efter et par sekunder, hvor vi har holdt blæseren stille. Nu er vi nået til forsøgets anden del, del B. Nu kendes vindhastigheden i de forskellige positioner og afstanden, og vi vil nu forsøge at bestemme sammenhængen mellem vindhastigheden og effekten af vindmøllen. Vi indsætter igen vindmøllen, og denne gang tilsluttes den med en modstand på 100 ohm. Et voltmeter tilsluttes til at måle spændingen over modstanden. Der måles nu værdier af spændingen over modstanden, der modsvarer de målte vindhastigheder. Effekten af vindmøllen kan hermed beregnes, og effekten måles her i enheden milliwatt, som altså er 1000 watt. Her ses et overblik over vores resultater. Generelt kan det siges om sammenhængen mellem afstanden fra blæseren og vindhastigheden, at jo kortere afstanden er, jo højere er vindhastigheden, og kun de data med samme spændingsforskel kan ligesom sammenlignes. Så det er ud fra det, vi har lavet vores beregninger. Generelt om sammenhængen mellem vindhastighed og effekt kan det siges, at jo højere vindhastighed, jo større effekt er der. For at undersøge om regressionen er en potensregression, laver vi en
Havrik i Maple og får en funktionsforskrift. På denne kan vi se, at den først vil være flad, hvorefter den vil stige og senere flad ud igen, fordi der ligesom også er et begrænset vindue, man bruger vindenergi i forhold til meter i sekundet. Fordelen ved en vedvarende energikilde er, at der altid vil være vind. Desuden er den også miljøvenlig og har derfor ikke negative konsekvenser for vores klima, f.eks. med hensyn til CO2-udslip, som ses ved andre energikilder. En ulempe kan dog være, hvordan det er en utilregnelig energikilde, da mennesker jo trods alt ikke kan kontrollere vinden. Selvom vores forbrug af elektricitet er cirka konstant, vil produktionen ved denne energikilde ikke være det, da vinden både kan være for svag eller for stærk.